Monopoler er en fortrinlig ting. Og for at bevise det, har Farlig Fredag besluttet at kontakte et af de ypperste eksempler, vi har. Jysk Telefon. Vi ringer til det gratis servicenummer. Altså 80. Jysk Telefon til Danmark. Ja, goddag. Jeg skulle gerne Alle linjer er optaget i øjeblikket. Vent! Nå. Ja, men de har jo nok travlt derinde på telefonselskabet. Nå, ja, der gik nok noget galt med linjen, det kan jo ske. Jeg prøver lige en gang til. 80. Jysk Telefon til Danmark. Ja, goddag. Jeg ringer for at forhøre mig om priser. Opkaldet her, det er gratis, forstår jeg, eller? Ja, men hver information koster 10 kroner. Ja. De har allerede fået deres første information. Nå, okay, tak. Drejer det sig om takster? Nej, det er ikke lige takster, det Køber teleudstyr? Nej, heller ikke lige det. Så er prisen 1000 kroner. For hvad? Prisen for mindre serviceydelser er 1000 kroner. Jamen, det forstår jeg ikke helt. Jeg har lige set i en folder med prislister, at hvis jeg for eksempel skal have et stik op, så koster det 250 kroner for en montør og 250 kroner for et stik. Ja, plus et tillæg på 500 kroner for at få det til at passe med 1000. Nå, det vil så sige, at hvis jeg blot skulle have en montør ud, så er tillægget på 750. Jo. Nå, så har jeg et andet spørgsmål. Og de har penge nok, hva'? Jo, det. Nå, hvis jeg nu midlertidigt får lukket min telefon, så skal I vel ikke have penge af mig? Jeg mener, jeg skal vel ikke betale, når jeg ikke benytter jeres service? Det koster nøjagtigt det samme, som hvis deres telefon var åben, og de ikke brugte den. Nå, javel. Og du er sikker på, at I ikke også skal have tillæg for det? Ikke endnu. Nå, okay. med hensyn til de nye regninger og muligheden for nærmere specifikation af mine opkald... Det koster et ekstra gebyr. Skal jeg betale et ekstra gebyr for at få en regning på, hvad jeg har købt? Ja. Aha. Javel. Jamen, det er jo også meget normalt. Jeg mener, der plejer altid på mine regninger at stå regninger 200 kroner. Så det er forståeligt nok. Et sidste spørgsmål. Jeg skal have åbnet et nummer, og der er allerede sat et stik op. Hvor hurtigt kan I klare det? Det er ikke til at sige. Vi gør det, når der er tid. Nå, jamen det er den digitale central, ikke? Jeg mener, I skal bare tage sådan noget ind på en computer. Så... Der er andre, der skal indtastes. Og der skal også være tid til frokost og kaffepauser. Jo, selvfølgelig bevares. Vi gør det, når det passer os. Jo, tak. Hvor meget har det her så kostet mig indtil videre? 11 spørgsmål. Det bliver 1000 kroner. 1000 kroner? Sagde du ikke 10 kroner per information? Jo, og når det er over 100 kroner, så kommer tillægget på, og så... Ja, tak. Jeg forstår. Farvel. Jo, monopolsystemet er virkelig godt. For Jysk Telefon.